Hej allesammen og velkommen tilbage til min kanal. Og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er på vej på arbejde. Jeg er på vej ned til cyklen. Og så vil jeg selvfølgelig bare køre afsted. Ja, jeg tænker ikke at følge med i denne her vlog. Jeg ved ikke, om det bare bliver en endagsvlog, eller om, fordi jeg har først fri 16.30, eller om det bliver en todagsvlog eller sådan noget. Men det finder jeg ud af. Nu er jeg kommet hjem. Jeg skyndte mig hjem fra arbejde, fordi at jeg har en pakke, der kommer 17.30 fra Bring. Og så kommer der en pakke mellem 17 og 21 fra Botsby, tror jeg det hedder, eller sådan noget. Og de har ikke fortalt, hvornår de sådan mere præcist er her, eller hvor mange stop der er. Så jeg skyndte mig hjem, fordi de begge to stod der 17 til 21, men den ene kunne jeg så se, den kommer først. Eller den kommer der mellem 17.30 og 18.30, så. Men min kæreste var hjemme, så jeg havde ikke behøvet at skynde mig helt så meget. Men jeg nåede det. Den var 9 minutter i. Så, det er godt en gang at have en elcykel, så kan man komme lidt hurtigere afsted. Men jeg sætter noget mørkeland på nu. Og så tænker jeg, at jeg lige skal sidde bare lige på noget Facebook og noget Instagram. Det kan jeg godt lide, når jeg kommer hjem, inden jeg skal til at se serie og sådan noget. Så sætter jeg en podcast på, og så det. Og det er jo mandag, så der er mørkland. Ej, jeg har det som om, at min næse løber. Jeg går lige ud og vasker mine hænder bagefter, men det var ikke så lækkert. Men nu er klokken lidt over 7, og jeg har modtaget begge pakker og lige været noget at handle lidt. Jeg skal lige have en tur at drikke. Jeg har bare lige købt sådan en vitamin, vand, citrus, hyldeblom. Så købte jeg bare lige en meget lille smule blandt selv slik, som jeg kan spise en lille smule af i dag, og så kan det være, at jeg kan spise noget af det nogle af de andre dage. Og så dem her, som er ligesom sådan nogle chokolade, de der country fra Kinder. Og så købte jeg lige noget brød, eller en bolle, jeg lige kunne spise nu. Så fik jeg en pakke i weekenden. Jeg bestilte dem her, fordi at jeg så, at Chanels julekollektion snart kommer. Og det her, det er fra sidste år. Det er deres limited edition La Roche Intense nummer 5. Det er sådan en juleting fra sidste år, mener jeg det var. Og jeg elsker jo Chanels indpakning. Den er jo så stilet. Den er bare sort, og så står der Chanel her med lille skrift, og det er farve nummer 157, og så står der nummer 5 her. Og så klikker du bare sådan der op, og så er det bare en rød læbestift. Så, og så står der Chanel her. Det ved jeg ikke, om man kan se, fordi det er lyset. Og det er bare guld, ikke? Altså så eksklusivt. Den skal vi snart prøve. Så har jeg, skal vi bare tage nogle prøver her fra Sephora, fordi jeg bestilte deres julekalender, og så får man altid nogle prøver med. Yes, nogle gange får man gratis ting med, hvis man køber for et eller andet beløb, eller man, den her er vildt god. Den har jeg prøvet, det der serum. Eller også så er det sådan noget, hvis du får det, køber den her mascara, så får du en gave mere-agtig, og så er det gave fra, hvad hedder den, fra mærket, eller en make-up-punkt med noget et eller andet i. Jeg så, de havde sådan noget, hvor der var nogle læbeting i og sådan noget, hvis man købte over 450 kroner. Men det var udløbet, da jeg købte, eller da jeg købte de her. Jeg har købt igen i år deres, hvad er det den hedder?
Sephora. Jeg kan ikke huske, hvad det er, om det er Sephora Favorites. Er det ikke det? Sephora Collectives er det den her, ja. Sephora, ja. All Favorites. Det er altså den. Den store af dem. Jeg tror altså, at julefarverne i år er blå og guld, fordi det var Rituals også. Altså The Body Shop var den farve, den altid er. Men yes, så den har jeg også købt. Så nu har jeg alle mine. Så mangler jeg kun dem til min kæreste. Og så er vi good to go. Kan den? Ja, det skal lige over. Så har jeg købt strømpebukser. Det fortalte jeg også i en vlog, tror jeg faktisk, da jeg prøvede de der strømpebukser, at jeg ville bestille nogen. Jeg mangler strømpebukser. Jeg kan passe, og jeg kan godt passe på H&M's extra large. Så jeg købte et par, en enkelt pakke i sådan noget, i sådan noget strik, men det var sådan noget lidt, der var sådan lidt strejeragtigt, sådan riftet. Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan noget. Og så var der en pakke med to sorte, almindelige, den her indpakning. Bare sorte, uden noget. Der er to, det kan man altid bruge. Og en gang med en med mørkegrå og lyserød. De andre var sådan beige og lysegrå, dem jeg købte i selve butikken. Så nu har jeg lidt forskelligt. Ja, så det var bare lige det. Så tror jeg, jeg skal over og have noget at spise og lige slappe af, inden jeg skal på hovedet i sengen.